Søren Pind er begyndt at gå til kickboxning. Din dum skid. Det lytterne ikke kan se, det er jo spillet imellem Søren Pind og Mads Steffensen her. Det er bare fordi, jeg har svært ved at se dig stå der. Jeg siger, du skal ikke sige det, for jeg har kun været der tre gange, men jeg synes faktisk, det er godt. Fordi så, næste gang jeg kommer, så siger han, nå, har du været til kickboxing igen? Må man spørge, hvorfor ikke jiu-jitsu eller noget andet mere? Kickboxing, det lyder så radikalt rasende. Ja, jeg har sådan set prøvet alt muligt for at prøve at komme i fysisk form, og det meste af det, synes jeg, er for at sige det rent ud røvkedeligt.